står på mit hold. For jeg er den eneste, der er tilbage. Ja, men jeg skal skyde for Lasse. Bagefter så lige. Det er min tur! Det er bare lige, kan komme snart. Skal vi se, hvem der redder den? Ja, det er min tur. Nu er det min tur. Så er det Sebastian. Filmer du Lasses redning? Ja. Lasse, nu kan vi se din redning på YouTube. Jamen, jeg tror, at den glitchede i sort eller sådan noget. Jeg skal sætte skyde. Jeg skyder lige Lasse. Nej, jeg skal lige. Man har 2 skud hver. Så jeg står. Men så skal jeg fandme skyde. Mads, hvis vi scorer, så har vi en chance for at vinde det. Ja, hvis jeg bare scorer, så. Er du klar? Hey, er det alle ind? Ja, men vi skal bare lige. Yes! Ja, nu skal jeg skyde. Og så når den her er skudt, så skal jeg lige skyde igen. Hvis jeg skal skyde igen, fordi at jeg er inde. også Torbjørn. Lasse, du skal nå. Skal jeg stå? Ja. Nej. Så klarer det jeg selv. Så nu skal jeg skyde. Nej, Oliver redder! Nå ja, det gør du. Rammer tabt Mads telefon! Der kom en ris! Der kom en ris. Hey, hvor? Hallo Mads. Mads her.